Hej, mit navn er Claus, jeg er musikproducer, og jeg tager julen alvorligt. Derfor vil jeg fra den 1. til den 24. december hver dag udsende en lille video, som indeholder et tip. Tippet det kan gå på indspilning, redigering, mixning, mastering af musik. Tak fordi du kigger med. God jul! Dejlig, dejlig jul. Glade, dejlig jul. Vi skal åbne endnu en låge. Det skal vi, fordi jeg godt vil vise dig et koncept, der hedder clipping. Clipping er et alternativ til at limitere sine spor. Når jeg viser dig clipping, så går jeg benhårdt efter i dag akustiske trommer, og det er fordi, det er der, hvor du virkelig, i min optik, kan vinde rigtig, rigtig meget, når vi snakker enkelte spor. Kom lige med her. Se, her er i turkise filer. Et trommesæt. Det er sindssygt godt spillet af en meget, meget dygtig trommeslager ved navn Jesper. Og lige nu har jeg på sporene, allerede kan jeg jo godt af... Sat nogle ting ind. Det har jeg sat ind. Det klipper. Skal du se her. Hele det her turkis trommesæt optaget igennem et personligt lydkort. Helt vildt hot. Jeg optog et program, hvor jeg ikke kendte meterne, så det, jeg ligesom så som værende et sundt niveau, det var alt for varmt. Det vil sige, at der er nogle af tingene, der er blevet lidt harske. Sådan en Presonus 8-kanals lydkort, der lige bliver gainet lidt for hårdt op med helt almindelige mikrofoner, det kan sgu godt være lidt harsk. Det kan være, at vi lige skal prøve at kigge lidt på det. Det lyder sådan her i sig selv. Hold da op. Ikke noget imponerende syn at lytte til, og det er det jo ikke, fordi der er gjort så meget her. Nul ting er gjort ved det. Det er bare hældt ind igennem et lydkort. Alligevel synes jeg lige, at jeg vil tage hatten af for de virkelige helte. At jeg vil tage hatten af for de virkelige helte i alt, hvad der handler om trommesæt. Nemlig fucking trommeslagerne. Prøv lige en gang at se. Vi snakker altså om, at det her, bare man kigger på lydfilerne, så kan man se, at den her slags konsistent anslag på trommer, det er sådan noget, ja, de her filer, de ligner sådan, som mine filer ligner, efter jeg har måttet processere dem, når jeg får middelmåde i trommeslager igennem mit studie. Jeg piller ved alt, jeg sørger for, at alle fucking lyder godt, men det kan godt være, at det der, det er et nemmere sted at starte. Lad mig sige det på den måde, så har jeg ikke afsløret nogen. Alligevel, der er ikke gjort en skid ved trommerne, så nu prøver vi lige en gang. Jeg starter helt upædagogisk med stortrum, fordi hvornår er der nogensinde nogen, der har startet noget med lyd med stortrum? Se, det her det er et plugin af en, der hedder GST, Joey Sturgis Tones. Han laver normalt fuldstændig latterligt indviklet dødsmetal. Eller i virkeligheden vel sådan noget emo-core, scream-core, metal-core, gent-agtig crap. Han har lavet en række plugins, alle sammen er super ekstreme. Det her, det virker bare. Det er en klipper. Nu lytter vi lige til stortrommen solo. Godt. Hvad var det, jeg gjorde der? Jeg sad og kiggede på pluginet, drejede så meget jeg kunne, og så prøvede jeg at ramme et niveau herover, hvor jeg synes, det lød nogenlunde på samme niveau. Herover på mit pigmeter, så det første jeg gør, det er, at jeg lige slår pluginet fra. Måler lige. Det synes jeg ser lidt tosset ud, det der. Hvad sker der der? Kan det virkelig være rigtigt, hvis man gør sådan her? Ja, det kan det sgu. Første stortrumslag. Bum. 0 dB gain. Se, med pluginet. Lad mig lige prøve at dejle det lidt ned. Så er vi nede i minus 8. Igen, første stortrumslag. 0 dB. Det er det hele. Med klipperen på, jeg kan godt høre, der er et lille bitte svag krik, og det er det, en klipper gør. En limiter, den læser og filen, og så skærer den bare alt transient af. En klipper har ligesom, afhængig af alle de forskellige klipper, der er derude, så har den evnen til at runde hjørnerne af, kan man sige. Så det er sådan en blanding af en limiter og distortion. Den måde, den ligesom skærer en transient af, er mere musikalsk i mine ører end en limiter.
Derfor kan vi også gå noget mere til den. Den der gange 2, det er bare dobbelt så meget det hele. Det er bare for at vise jer. Minus 12 dB. Og den er bare helt smadret. Ikke? Nu hopper jeg med det samme videre til lille trummen. Top. Lad os med det samme være et møgsvin. Og der kan jeg se, at jeg allerede har været i gang. Jeg gør sådan her. Skruer ned på minus 12, skruer op på 12. Det her, det er trimmet, det er outputtet. Det her, det er, hvor meget gain den får. Først lytter vi lige til lille trummen inden. Første lille trumslag piker i minus 2. Minus 2,7, næsten 3. Med den her på. Minus 12. Og det lyder federe. Det minder mig en lille bitte smule om, når jeg nu jeg har nogle preamps, jeg sådan creamer lidt. Sådan en Neve preamp, man lige hele tiden klikker 5 op, og så på et tidspunkt, så rammer man lige, hvor det er straight up distortion. Så klikker man en tilbage, og så hvis man er safe, så klikker man endnu en tilbage. Det gør jeg jo aldrig. Så når nu jeg rammer det distortion punkt, så klikker jeg lige en tilbage, og så nogle gange klikker jeg den op igen, bare lige for at høre, at det lyder sådan der. Jeg er simpelthen nødt til lige at, skal se, hvad fanø, bare lige for at være et møgsvin, den er jeg så glad for. Nu prøver jeg bare lige at grave noget mellemton ud inden. Ej, hvor er det nemt. Altså, jeg siger bare, at den der klipper får gang i den, drenge, når vi snakker akustiske trommer. Snare bottom lyder uden pluginet, sådan her. Med pluginet. Læg mærke til, at jeg har gange 2-knappen inden, hvilket vil sige, at nu står der 7,9, det er jo så 14 dB eller sådan noget, ikke? Så er skruet ned på minus 12. Igen, læg mærke til, hvilket niveau opfattes det til at være, ikke? Lad os hoppe ned på en overhead. Den er panoreret ud. Jeg panorerer lige tilbage, så vi kan lege lidt med den. Jeg skruer helt ned på minus 12, fordi det er ligesom om, det kan den godt tage. Godt, læg mærke til det første lille trommeslag i overheaden. Den peaker uden pluginet. Minus 2,1 med pluginet. Minus 12. Hvor jeg bare godt kan lide det her sjask. Altså, jeg er sgu ked af at sige det, drenge og piger, men det virker som om, at man skal ud og have fat i den der, hvis man godt kan lide rigtige trommer med smask på. Jeg har bare sat den samme setting over på den anden overhead. Nå, min rummikrofon, hvad er det? Jeg er glad for, at du spørger. Min rummikrofon er en SM58'er, som vil jeg bare stille i rummet. Jeg synes egentlig, det lød godt, men igen, kom til at skrue for højt op for den. Det der, der er i starten, det er altså ikke mikrofonen. Det er preampen i et rådent Prisonus lydkort, som jeg har skruet for højt op. Godt. Jeg tager lige mit room, sætter den på 2, og så skruer jeg helt ned minus 12. Godt. Uden pluginet. Minus 4,3. Med minus 12. Jamen Claus, så er der sådan noget distortion i starten. Ja, okay, men lad os prøve at høre det sammenhæng. Nu har vi lavet det her destruction plugin på dem alle sammen.
Det, jeg lige gjorde der, det var bare for sjov. Det var for at se, hvordan, hvis man nu tog en aggressiv EQ før det her klip-plugin på en stortrom, som før lød uden EQ og klip. Ej, hvor det bare lød dejligt. Nå, nu sidder du og tænker, Claus, dit arrogante asshole. Tror du virkelig, jeg gider at finde Joe Sturgis Tones og så bruge penge på det der plugin? Nej, det behøver du da i den grad heller ikke. Det har jeg bare gjort. Nu prøver vi lige at gå over på rummet, eller på rummikrofonen, og så tænder vi lige for den her. Det her indbygget plugin i Logic, den her $50, eller hvad den nu koster, $70. $70 lyder sådan her. Gratis medfølgende plug lyder sådan her. Ej, det er så også unfair, ikke? Så skal vi lige skrue lidt op for den her over. $70 lyder sådan her. Gratis plug-in lyder sådan her. Gratis plug. $70. Så kom ikke her og sig, at det, du lige har siddet og set, det ikke kan lade sig gøre i Logic. Er du i Pro Tools, så er der Lo-Fi, som kan det samme. Er du i Studio One, så skal du ringe til en eller anden, der er smart, som har set, at vi alle sammen alligevel ender i Studio One. Hold kæft, hvor er det nedtursagtigt, mand. Prøv at høre, hvis jeg ikke får Studio One i julegave, så er I fucking fyret hele banden, altså. Det gider fandme ikke mere. Jeg gider ikke at sidde på sådan noget gammel Logic og Pro Tools lort. Ej, nu skal det fandme være nok. Nu vil jeg være med på noderne. Nu vil jeg være fucking sej med de seje, altså. Nu vil jeg være en af dem, der giver det andre buksevand i skolegården. Fuck jer, 9. klasse, her kommer jeg. Jeg har lige haft konfirmation. Jeg er parat til at købe Studio One. Oh yeah!